Jan Vingård, første kamp hernede i Gryden, det bliver 3-1 mod Odder. To halvleje, som er lidt nat og dag. Hvordan ser du kampen? Jamen, det har du fuldstændig ret i. Altså, vi er... For mit synspunkt så det ud som om, at vi havde et hold i dag, på trods af det, vi har snakket om, der troede, at man kunne gå på vandet efter 3 sejre, og derfor så kunne man vinde fodboldkamp uden at investere og alt det, der skal til, og så godt et fodboldhold har vi trods alt ikke i milfart. Og derfor så blev første halvleg meget på Odders præmisser, og de var et skridt foran, og det havde vi store problemer med, kommer også bagud. Så aftalte vi i pausen, at nu var det vigtigt, at vi stemlede op, og så spiller vi en fremragende anden halvleg og ender med at vinde 3-1. Det var godt, at drengene de kunne gøre den forskel i anden halvleg. Blev der snakket med store ord indtil halvleg? Ah, det var godt, der ikke var videokamera på, fordi altså, jeg var simpelthen nødt til at give dem en skideball, og det var ikke for at være hverken åne eller noget som helst, men der skulle vækkes nogle ting til liv, og folk skulle forstå, at så må de gå ud med krampe, hvis vi vender den her fodboldkamp, for hvis vi fortsætter som i første halvleg, så er vi øje at tage alle 3 point, og så skal der være en stor cadeau til drengene, at med de justeringer, vi også lavede i pausen, at de så formår at vinde det hele og vinde 3-1. Et tæt pakket program her. Nu har vi VSK på hjemmebane her i Gryden på mandag. Hvilke dage går vi møde? Jamen, så mødes vi igen i morgen til restitutionstræning og får lidt ømhed ud af stængerne, og så træner vi igen lørdag, hvor vi forbereder os på VSK og de ting, der er i forhold til den kamp, og så får drengene fri søndag, og så mødes vi ind mandag igen, og så håber jeg, at holdet har lært af, hvad der skal til for at vinde fodboldkamp også på hjemmebane, og så må vi tage den derfra, men det er selvfølgelig glædeligt, at vi har formået at vinde den fjerde kamp i streg, og det er et stort cadeau til drengene. Kasper Johansen, han bliver kåret som man of the match. Er det godt set af tilskuerne i dag? Ja, men altså det ved du jo godt, at der var andre, der også viste sig frem over de sidste 45 minutter, og til dels også 90, men en mand, der har en assist og en 2-1-scoring og topscorer på holdet, falder jo en del i øjnene, så lad ham nu bare få den velfortjente hæder i dag, men han må også godt spille en bedre første halvleg, end han gjorde i dag, så det skal ikke være ros af det hele. Tak for det.